Og nu har vi, måske oven i købet mere end et minut, fået besøg af Ekstrabladets Poul Madsen, som vi jo altså har lånt forsiden til her i vores 36 timer, eller det er det jo ikke endnu, i 27-28 timers live-sending, hvor vi har diskuteret stort set alt mellem himmel og jord. Der er ikke stort set et emne endnu, vi ikke har ramt, bortset altså fra Ekstrabladet, for der har vi jo altså ventet på dig, Poul. Så det har jeg glædet mig rigtig meget til, og tak. Ja. Imponerende, så frisk du stadigvæk er. Ja, men jeg har det egentlig super overraskende godt, så det er herligt. Har du sovet? Ja, jeg har sovet. Du har sovet? I hvert fald mere end dig. Ja, det er nok slet ikke så meget mere. Nej, nej. Det er godt nok fantastisk, det her folkemøde. Lad os prøve at tale lidt om Ekstrabladet. Mm. Ekstrabladet er jo et blad, som du har været i front for i rigtig mange år. Da du kom ind der, der havde I godt 100.000 papiraviser, og nu har du lavet en forandring, sådan at det i virkeligheden nu er internettet og online-siden, der er det væsentlige. Jeg ved ikke, hvor meget I ligger på papirmæssigt, men hvad er det for en transformation, I har skulle igennem på Ekstrabladet? Jamen, det har været en rejse. Alle kender Ekstrabladet på papir, og alle møder de der gule plakater derude hver eneste dag. Ja. Og derfor har Ekstrabladet ligesom været forbundet med den der papirudgave. Det der jo så er sket er jo, at i dag, hvis du går ud og spørger folk, så er Ekstrabladet meget mere en digital ting. Folk har ikke noget forhold til papiraviser. 85% af den danske befolkning læser ikke en papiravis mere. Det er der nogen, der er meget ked af. Det er jeg ikke. Jeg er tværtimod, tænker jeg, som jeg plejer at sige. Altså, jeg driver ikke en papirmølle. Jeg er publicist. Det handler om at få det indhold, som jeg synes er vigtigt, og jeg synes, at Ekstrabladet er vigtigt. At få vores indhold ud, skabe en mulighed for at gøre det. Og det har været den rejse, vi har været igennem på Ekstrabladet, og er blevet meget, meget succesfulde på den digitale side. Ja, altså, nu behøver vi ikke gå dybt ned i tal, men I er vel i virkeligheden det største nyhedsmedie herhjemme, ikke det? Jo, det er vi. Altså, hvis man måler på den, hvis du tager de 20 største danske medier, altså digitale medier, og måler på den tid, som folk bruger på de her 20 medier, så bruger folk 46% af deres digitale tid på Ekstrabladet. Det vil sige, folk bruger næsten halvdelen af, altså danskerne bruger næsten halvdelen af deres digitale tid på Ekstrabladet. Det er jo undtaget Facebook, fordi Facebook er ligesom en helt anden historie. Ja, det er en helt anden historie. Hvis man tager de 20 største medier, og det er jo en ekstrem position at have. Hvordan er det lykkedes for jer? Det er det ved at fokusere på at lave det, folk gerne vil have. Og så først og fremmest at tage udgangspunkt i brugerens situation. Altså, der er alt for meget medie i Danmark, alt for mange medier i Danmark, som tager udgangspunkt i, hvad der passer os som mediepersoner og hvad vi tror. På Ekstrabladet agerer vi ud fra en databaseret måde at arbejde på. Det vil sige, vi har ikke én deadline for eksempel på vores digitale udgave. Vi har inddelt døgnet i 6 perioder, aha, som går ud på at give folk det. Altså om morgenen, når man vågner, har man brug for at blive opdateret på, hvad der er sket i løbet af natten, og hvad den her dag vil bringe. Når vi når hen omkring frokost, så har du brug for at få noget, du kan tale med dine kolleger om i frokostpausen, så der er der en lille overvægt på det. Om eftermiddagen har du brug for at få at vide, hvad sker der i aften, når jeg kommer hjem. Om aftenen har du brug for, når du sidder og keder dig med Danmarks Radio eller TV2, at vi har noget indhold kl. 21. Kl. 21 er det eneste tidspunkt på hele døgnet, hvor vi har flere brugere. Ellers sker der sådan set bare, vi kalder det me-time. Det er det der tidspunkt, vi sidder og ser fjernsyn, og så det er lidt kedeligt, så tager vi vores mobil frem, eller vores iPad frem, og begynder at kigge på den i stedet for. Og oven og alle ting stråler siden i. Du ser på noget, din kone ser på noget andet, ja. Dine børn ser på noget tredje, hvis de ikke er sendt i seng på det tidspunkt. Men nu sagde du før, at du også var publicist, så der må også være noget, hvor du tænker, det her det er noget, det kan godt være, det ikke er noget, de i virkeligheden vil have, men det er super væsentligt, at de får det. Ja. Det har I jo også den type stof, går jeg stærkt ud fra. Jo, men det er jo, altså, det at være publicist, der for mig går ud på, sæt sig i brugernes sted, ja, giv dem det, de har brug for, og så giv dem noget, som de ikke vidste, de havde brug for. Ja. Og det sidste er for mig det punkt, hvor vi adskiller os fra Facebook. Altså, vi er ikke en maskine, men vi er mennesker, som sidder og giver andre mennesker noget, som er vigtigt for dem.
den grundforståelse, som jo altså ligger i, det er jo meget stort dataarbejde, I virkeligheden laver i det her, og det, at I deler døgnet ind i, at I ved præcis, at der omkring middagstid, der er I brug for noget at snakke om i middagspausen, det er jo en datakontrol uden lige, der minder på det nærmeste om Facebook og den grundforståelse. Er det det, der skal til for at drive et digitalt medie i dag? Ja, altså vi har på Ekstrabladet, i stedet for at hulke op om, hvor forfærdeligt Facebook er, så har vi sådan set forsøgt at lære af dem. Ja. Altså, hvad det er, de gør, og hvorfor de er blevet så succesfulde. Og det er det jo, fordi Facebook har skabt den relation mellem mennesker, som mennesker har savnet. Og at man kan tale sammen, man kan udveksle billeder, man kan følge med i hinandens liv. Og det er jo i virkeligheden, skal medierne jo gå ind og sige, at vi vil også have en relation til vores brugere. Og det er den relation, vi baserer alt, hvad vi foretager os videre på. Ikke? Og det, derfor er vi, hvis man kommer ind på Ekstrabladets redaktion i dag, så vil man se en topmoderne redaktion, hvor der er skærme overalt, som fortæller, hvilke historier folk klikker mest på lige i øjeblikket, hvordan vi ligger i forhold til vores konkurrenter, sådan at de mennesker, der sidder og træffer valget omkring forsiden, hele tiden er opdateret på, hvordan skal de mixe det her stof, og hvordan kan de gøre det anderledes? Men det har jo selvfølgelig også ændret journalistikken, at man skal lave det på den her måde. Hvad har det betydet for journalistikken, og hvad har det betydet for historierne? De skal vel være mere skarpskåret, for eksempel? Ja, jeg tror mere, det har betydet, at man fortæller historier på en anden måde i dag. Altså i gamle dage, da man havde papiravisen, eller 19-nyhederne på TV2, som jeg selv er vokset op på, og ikke har været journalist på, der arbejder man hele dagen frem på et produkt. Det, man gør i dag, det er jo, at man arbejder hele dagen også med et produkt, men man offentliggør måske 5 gange undervejs en udvikling i den her historie, i stedet for ligesom at vente på, at man har hele værket klar. Og det har selvfølgelig betydet for journalistikken, at den er blevet mere i brudstykker, hvor den samlende version udvikler sig hele tiden. Og så er der jo en anden ting, som er en kæmpe forandring, det er jo, at alting foregår jo i medierne i dag på speed. Altså, det er som om, vi alle sammen har taget drugs, ikke? Altså, fordi det går så hurtigt. Der er så en stor udskiftning. På Ekstra Bladet laver vi omkring 250 enheder på en dag, altså historier. I gamle dage lavede man 25, og vi er cirka samme antal journalister. Og det betyder, at der er en hel masse, som man spildte tiden på i gamle dage, som man ikke spilder tiden på i dag. Og så er der selvfølgelig noget, som, altså den tid, man havde til at lave historier tidligere, den har man ikke på samme måde. Så har I det her vultunivers, altså et område, der koster nogle penge, ja. Forsøg på at lære folk stille og roligt at betale igen for god journalistik. Mm. Jeg ved ikke, hvad det er, der trækker folk ind. Ja, det er måske, at man kan sige, at siden en pige endnu mere nøje, eller er det? Ja, det er det blandt andet. Det er det blandt andet. Det spørger, men det er en af tingene. Er det det, der trækker, eller er det? Ja, men vi, da vi startede med at lave, altså betalt indhold er en nødvendig forudsætning for, at vi kan blive ved med at udvikle journalistikken på Ekstrabladet. Altså, hvis vi ikke, grunden til, at papiravisen jo har overlevet så mange år, altså 120 år eller sådan noget, det er jo, at det er en genial forretningsmodel. Fordi du har en, får folk til at betale en pris for produktet, du har annoncer inde i produktet, og hvis du er Ekstrabladet, får du ovenikøbet folk til selv at hente den ned i kiosken. Ja. Så derfor er det en genial forretningsmodel. Ja. Og den forretningsmodel, hvis du overfører det til nettet og tilbyder alt gratis, så har du kun annoncerne at leve af. Mm. Og hvis vi skal på en lang bane, så gør vi os for afhængige af annoncørerne og konjunkturer i samfundet, at der er masser af annoncer. Så vi er nødt til at lave noget indhold, som folk skal betale for. Og det er vi så i gang med. Og da vi startede den rejse, den er jo helt ny for os, for 4 år siden, troede jeg selv på, at fordi vi lavede så meget gratis, så var vi nødt til at tilbyde folk noget andet, end det de får gratis. Altså en anden type historie. Vi begyndte at skrive om 2. verdenskrig og alt muligt andet. Have serier og alt sådan noget lange. Så tænkte vi, folk vil gerne have dybde, fordybe sig. Det må være det, vi kan tage penge for. Det var en total misforståelse. Det var en af de ting, som er det fede ved at have mit job. Det er jo, at ting udvikler sig bare hele tiden. Nu ved vi, at dem, som er parat til at betale for Ekstrabladets indhold, det er dem, der elsker Ekstrabladet big time i forvejen. De læser måske 20-30 gratis artikler 4 gange om dagen.
men de vil gerne have mere. Så de skal simpelthen bare have endnu mere af det, de godt kan lide. Og selvfølgelig fortalt, altså skarpere, med mere grafik, mere overskueligt, mere man sætter ting sammen. Men det, skal, det er en misforståelse at tro, at det skal være længere. Fordi altså, folk har den tid, de har. Så det, vi arbejder meget med nu, det er at udpege det, vi kalder supertemaer. Og det kan være rockere er et supertema, siden I er et supertema. Ja. Det er for eksempel Brøndby har været et supertema for os. Hvor når vi gør noget til et supertema, så er det, at vi ved, at folk skal jo forny deres abonnement hver måned. Så der skal være noget inden for det, som de i virkeligheden gerne vil have. Skal der komme noget nyt hver måned i det her betalingsunivers, for at få fastholdt dem. Og det kan vi jo kun gøre, fordi vi i dag ved præcist, hvad folk køber ind på, fordi alt er jo digitalt aflæst, og dermed er vi også i stand til at formulere de her temaer. Hånden på hjertet, nu spørger jeg den gamle publicist, jeg spørger den gamle journalist på TV2, jeg spørger lærerdrengen, der kommer fra Jylland. Når du finder ud af, at folk ikke vil have fordybelse, at det slet ikke var det, gør det ikke en lille smule ondt? Er det ikke skide ærgerligt, at vi er kommet der til at fordybelse i virkeligheden ikke spiller Nej, men det jeg tror, jeg udtrykker mig ukorrekt. Jamen, så altså, ret det endelig så. Fordi det folk... Folk vil gerne have fordybelse, okay. Men fordybelse er ikke lige med, at noget er langt. Nej, det fordi er du bare så er folk ikke i stand til at læse det hele, eller har det ikke sådan, at de når at fordybe sig. Så balancen for sådan nogen som os, det er at være i stand til at skabe et overblik forholdsvis kort og dybt. Så når vi for eksempel har, at Trump møder Kim Il-sung, så er Ekstrabladets tænk på det. Det er at lave en grafik inde i Plus, som fortæller præcis, hvad han har af atommissiler i Nordkorea, hvor langt han kan nå, og hvad USA har på den anden side. Så du både har magtforholdet imellem den kæmpe store USA, en lille bitte Nordkorea i antallet, men at Nordkorea faktisk er i stand til at nå helt til USA med deres missiler. Det kan du forklare i en grafik. Hvis det havde været en historie i Politikken eller Weekendavisen, så skulle du måske bruge 12-14 minutter på at læse den. Hos os der skal du kunne få den fordybelse, det overblik på 2 minutter i stedet for. Det er det, du har tid til. Men selvom du siger, at du giver folk det, de giver, så giver du alligevel mig en 28 timer her, hvor jeg kan sidde og diskutere landdistriktspolitik og alt muligt andet. Du giver også plads til nogle helt andre ting, end det, som Ekstrabladet i virkeligheden er. Hvordan kan det være, at du gør det? Hvad laver jeg her? Jamen, du er her, fordi at det er en fed event, du laver. Ja, tak. Og derfor vil jeg selvfølgelig gerne supporte din event, yes, som jeg synes er fed. Yeah. Og det ligger fuldstændig i tråd med, hvordan Ekstrabladet ellers er. Så er det en del af en større forståelse omkring, hvad Ekstrabladet er. At Ekstrabladet er det hele. Det, at du skulle gerne som bruger af Ekstrabladet kunne få alt, hvad du skal bruge. Altså det vil sige, at du skal kunne få underholdning, sporten, de afsørende historier, debatten. Du skal selv være i stand til at deltage i debatten inde hos os hele tiden. Du skal stilles muligheder til rådighed for at selv at søge rundt i vores univers. Du skal ind hos os, fordi vi laver nogle ting, som ingen andre laver. Altså hele den palette. Og det er derfor, vi har dig nu. Vi har nationen, vi har... også noget for folkemødet, det streamer vi også. Det er måske ikke særlig mange, der ser med, men det er også et tilbud om, og kunne det nu være sjovt næste år at komme på folkemødet selv, så kan man få en lille fornemmelse af det her. Ikke? Jeg kan huske, at jeg engang i en presseloge mødte Thyre Seidenfaden, som handlede om det, at politikken var blevet nærmest et politisk parti. Jeg kan huske, at han kæmpede rigtig mange kampe dengang. Jeg får lyst til nærmest at stille dig samme spørgsmål, fordi du er jo begyndt med tanker om Ny Danmark. Du har lavet en ny fastelavnsfest, der gælder. Jeg kan ikke lade være med at grine med en fastelavnsfest, der gælder fra 1. april og frem efter. Og det er jo nogle provokationer, som jo i virkeligheden er meget, meget politisk funderet, og hvor du faktisk er et politisk parti, der går ind og mener nogle ting meget markant, hvor du i øvrigt ikke er enig med med mange af dine læsere, kan man fornemme. Nej, det er jeg meget uenig med mange. Ja, det må man sige. Hvorfor gør I det? Jamen, det gør vi, fordi Ekstrabladets mission er i virkeligheden at være den provokerende stemme i den offentlige debat.
og den stemme, som også sætter tingene på spidsen. Hele mit nyt, altså det er burka-ting. Det er ikke fordi, vi støtter burka, og alle skal gå i burka. Vi laver det her burka-event, fordi vi gerne vil udstille, at politikerne spilder din og min og alle andres tid på noget, som er ligegyldigt. At de skal bruge deres tid på noget andet. Omkring Ny Danmark, det laver vi, fordi det falder fuldstændig ind i den dagsorden, som Ekstrabladet altid har haft. Nemlig, at det er os, som er dem, der går mod strømmen. Og strømmen i øjeblikket er i omkring flygtninge og indvandrere. Alle de politiske partier er enige i at bashe alle, der kommer her til landet. Giv et indtryk af, at integrationen ikke fungerer, og det er så de nye danskers skyld. Altså simpelthen placere skyld hos nogle mennesker. Og så er det Ekstrabladets opgave, synes jeg, at gå ind fra en anden side og sige, der er brug for en anden stemme i den her debat. Og vi har en kæmpe stemme. Vi har en adgang til over 1 million danskere hver eneste dag. Jeg har en stor stemme i den offentlige debat. Den vil jeg bruge til noget rigtigt, noget fornuftigt. Og derfor har vi taget ud, og det billede, som jo har afsløret sig ved at tage ud i Danmark og besøge, det er, at der er masser af mennesker derude, som på kommunal plan, som på et helt praktisk niveau løser de her problemer. Som ikke stiller sig op på en eller anden talerstol og tror, at de kan få skræmme vælgerne til at stemme på sig ved at sige noget grimt om flygtninge og indvandrere. Jeg går selv ind for en meget, meget stram integration altså i Danmark, at det er meget få, der skal lov at komme til. Vi kan ikke løse hele verdens problem, men vi skal eddermame løse de problemer, der er med dem, der kommer her, eller for dem, der kommer her. Og det kan vi sagtens. Det er det, det går ud på. Jeg er simpelthen nødt til at løbe, fordi jeg har en debat hos den. Ja, men tag nu endelig debatten. Men jeg når jo nok tilbage, og du stadigvæk er i gang. Hvis vi er stadigvæk i gang, så kan du bare blive indenfor. Ja.